Hej alle sammen, velkommen til endnu mere stream. Du kan streame noget mere Minecraft 3. Jeg ved ikke, hvorfor det har noget nu. Hvad, jeg skal bare ind i spillet, før det virker. Jeg må se. Nej, jeg har ingen lyd. Skal vi det lige have fikset? Det er underligt. Der er ingen lyd. Hvorfor der ingen lyd? Hør telefonen i. Læg og sæt i. Ah, nu ved jeg det. Jeg kommer til at skrue ned for lyden på min skærm her. Se, det var det her. Nej, det er forkert. Lyden, det var ikke den der. Det er så sjældent, jeg gør det her, så jeg simpelthen ikke husker, hvordan man skruer op og ned for lyden. det var ikke den der. Der. Og så skal jeg... Sådan. Så er der lyd. Fedt, du streamer allerede i dag. Tak, Mark. Og tak, fordi du ser med. Jeg var lige noget lyd på her, ellers er der ikke så meget i at spille det. Sådan. Så er vi klar. Se, om vi kan få det til at køre. Nå, jamen jeg kører sådan set bare videre fra, hvor jeg kom til i går. Så det her, det er mit nedbrændte hus. Og nu skal jeg lige finde ud, så jeg kan finde min bil, så vi kan komme videre. Det er super fedt spil. Lad os se, hvor skal vi? Det er stadig forkert knap. Jeg vil have kortet i midten, det er det bare ikke. Delray Hollow. Wait for Donovan. Det tror jeg godt lige, jeg kan klare. Hold da op, det var højt. Oj. Sådan. Let's go. Jeg havde sådan set overvejet bare at sidde og spille, og så tænkte jeg, nej, ved I hvad? Jeg kan lige så godt streame det. Så der er nogen af jer, der også kan følge med. Se, hvad der sker her i min lille verden. Så jeg kan lige streame ind til omkring klokken 16, så skal jeg smutte. Jeg vil lige parkere her. Verdens flotteste parkering. Midt ude i ingenting. Er det her, vi skal vente? Yes. Wait for Donovan. Surprise to see you out. Surprise, here. Surprise. Decided to get some fresh air. That heroin the Dixie Mafia's been selling? It's run out of there by a man named Charlie Kincaid. Meaning all the other dealers around here kick up to him. Charlie stays away if he can help it, so you're gonna have to put the squeeze on him. I flagged a couple of his guys. You get them to talk, they'll tell you how to get to him. Now, from what I hear, Charlie's only in this for the money. He's not a true believer like those other Dixie Mafia assholes. So maybe if I talk sweet to him, he'll decide to bail on Doucette and come work for me. Assuming I can draw him out. I got something I can help you with that. That's what I wanted to show you. Hey. New Bordeaux's on the standard communication grid. New Bordeaux. So getting a system of wiretaps up and running should be fairly easy. Just install this little beauty on a junction box, and I'll be able to construct an intelligence map of the nearby area. How many more of these you got? Just those. The parts aren't an agency watch list. But if you manage to dig up more of them, we could wiretap the entire city. All right. God damn it! People think living under these commie motherfuckers is so great they should move their asses over to Moscow. You find more of these, you bring them to me. You are way too sensitive about that shit, man. Oh, fuck those motherfuckers. Fucking traitors. I'll see you when it's time to move against Charlie. On. Åh, nu var jeg lige skulle følge med. Jeg skulle bare lige svare en besked her. Så. Nå, hvad har vi her? Wiretrapping.
Det må være noget nyt, vi lige skal prøve. Se hvordan det bliver. Wiretrap brackets break into junction box, which can be found around the city. Okay. Wiretrapping. Og ikke trapping. Wiretrapping. Ja, ja. Jeg ved, hvad jeg mener. Det er godt. Wiretrapping rackets helps Donovan Marks target. Okay. Så vi kan se, hvor vi skal gå hen. Der var noget der. Og tryk. Lad os se. Okay, damage remaining 20.000. Så wiretapper vi her. Hvor du kunne bruge det stativ, jeg sendte link til i går. Jeg kiggede på dem. Jeg skal lige kigge lidt mere på dem, men jeg kan helt sikkert bruge et af dem. Det skal nok ikke være en af dem, der står på gulvet, fordi så... det har jeg ikke plads til. Men nu flytter jeg jo snart, så jeg skal også lige have noget, der passer dertil. Så jeg tror, jeg venter med at købe noget til jer. Til jeg flyttede. Dem der køber noget, der ikke passer til det nye sted. Det er sådan lidt spild af penge. Jeg kan godt køre to her. Hvordan er de holder der? Der er noget af en parkering. Næsten lige så god som en. Så. Interrogate, okay. Ja, ja. Stick to the hollow. Don't like folks skulking around our business. Oh, man. Y'all hear that? Get ready. What's the plan here? Boom, duck it. Hvad jeg kan huske, om jeg skulle holde den inde. Eller hvad? Sådan. Hold den inde. What's four finger got going on at the church? There's all kinds of dope over at the church. If you destroy it, the boss is gonna lose a lot of money. Chance. You answer to me. Lad være med at leve. Jeg har flere penge. Og så ham der. Ui. Lige meget med ham. Om mister man penge af jer? Lad os lige tjekke. Jeg slår mig ihjel. Tror jeg faktisk. Y'all miss me? Okay, det gør man. Så hvis vi nu gerne vil tjene lidt flere penge, så skal jeg lade med at slå mig ihjel. Og det er noget med, at man gør det herinde. Det var ikke der. Det var heller ikke der. Ikke der. Game settings. Der var noget, man kunne slå det til, nemlig. Lethal. Non-lethal. Sådan der. Fordi så får jeg stadig penge for det. Så skal vi ind og tjekke ud, hvad der er derinde. Der er ikke rigtig noget her. Ej, min telefon bliver bare med at lyse. Nogle gange er jeg fat i mig. Bare ærgerligt. Må vente. Okay. Der parkerede min bil. Jeg kan snuppe den. Okay. Så nu skal vi se, om vi ikke kan klare det her udenom for så mange kævle. Okay, måske jeg skulle gå ind og få den der skudsikre vest, der er herinde, fordi... det ser ud til at godt kunne gå ind og blive en lille smule farligt, det her. Og det var sgu da ikke den her. Så har vi været her også. Ups. Jamen, vi ikke kan finde den der skudsikre vest. Den vil være rar at have på. Så er det lidt, man kan hoppe hen over ting, sådan, der er lidt højere end der kitter. Men der er nogen grund til, at de ikke har lavet det sådan. Nå, okay, den er simpelthen herinde, hvor de er. Covert approach using the
would approach, you can quietly slip past enemies before going into combat using han er sentry, ham der. Han er sådan pænt vigtig at få ud af. Hvordan? Jeg tror, den er heroppe, den der skudsikre vest. Men hvor? Nej, den er nedenunder. Ned igen. Den er nok inde i den der weapon locker. Hej Snuffly. Hyggeligt, at du lige kunne komme forbi og kigge med igen. Og der har vi fuldt liv. Det er også ligegyldigt. Okay, en der, en der, en der. Penge. Kan altid bruge penge. Der ligger sgu da også en gun. Nå. Ja, ja. Okay, så vi skal tage lidt af sentries ud, fordi det er en af dem, der er de farligste. Hej, sommerfugl. Sommerfugl. Velkommen til. Congratulations. Like I need another goddamn brat to trip over. Vi skal spørge, hvad I laver på sådan en lørdag, men I sidder så og ser min ser stream, så det. Know what? You're better off doing like I do. Fuck. Probably cheaper. Cause if Doreen found out, she cut my nuts right off. Nå, men jeg mister penge hver gang, at jeg hver gang jeg tager nogen ud. Okay, så det der er simpelthen ikke nogen mulighed for at undgå dem eller undgå at miste penge. Hit pit. Så smadrer vi bare stedet. Gonna wreck it. Targets of opportunity are the people of and money making a race. Okay. Risk and reward. Each target of opportunity contains information on its difficulty, amount of bound. Okay. Der er en deroppe. Ham skal vi have. Ham skal vi have med. De har ikke meget tøj på, dem der er herinde. Sådan. Goodbye. Hvad har vi her? Ikke noget, jeg slam, så jeg kom bare ind i skabet. Hey, plakater. Indtil videre skal vi i hvert fald bare have alle de penge, vi kan. Åh, oh, shit. Det var jeg ikke lige klar til, at de var her. Okay, nu skal jeg fast på. Sådan. Ui, det kunne have gået galt, det der. Lad os tage dem her og smadre det. Nå, okay. Nu giver det mening, det der damage. Jeg skal simpelthen have den ned på 0 for at have klaret stedet. Så jeg skal smadre så meget som overhovedet muligt. Og dræbe så mange som overhovedet muligt. Det kan jeg finde ud af. Åh, oh, der var en til. You're here somewhere. I know it. Some bitch right there. Kom til papa. Hvem er det, der skyder efter mig? Der er en, der skyder, men jeg kan ikke se ham. Der.
at him. Right in your face. Super. Nå, vi skal lave noget mere her. Det, jeg skal ikke bare rende rundt og skyde folk. Hvad jeg skulle klare missionen. Åh, det havde ellers været fedt, hvis man kunne gøre det. Sådan. Husk, at du får gæster i dag. Ja, det skal jeg nok huske. Jeg streamer indtil klokken 16. Så ved alle sammen det. Jeg styrer på alle dine aftaler, chef. Husk, du er selv for gæster. Okay, jeg skal i hvert fald... Skal så bare huske at have alle pengene. Det er altså vigtigt. Vi skal stjæle så mange penge, vi overhovedet kan fra dem her. Ikke have en rød reje til dem selv. Oj, hvor man lige skulle tage sin gun væk. Wow. Jeg har ikke prøvet at blive kørt ned endnu, men jeg kan da se, at det snart sker. 16-ish. Jamen, så kan du lige se med til klokken 16. Vi skal bare spille, så det er fint. Gamer, der ikke bajer. Hvis man kan lide bajer, så kan man jo gøre det. Jeg holder mig bare til at game. Hvad er jeg egentlig på vej til? Jeg aner det egentlig. Nå, vi er bare på vej til næste sted. Så skulle jeg da tage en bil i stedet for. Det var da dumt, det her. Lad os køre hele vejen, fordi... Okay, er jeg i nærheden nu? Nej, jeg er der ikke. Vi tager deres bil. Redneck car. Altså, det burde være... Og det burde være der lige om lidt. Nå, så må du bare vente. Der er ikke så meget at gøre. Men nu kan du... Nu har du lige lånt min skærm, så kan du se... Se stream samtidig med, at du spiller. Ski smart. Nå, vi skal ind og interrogate en. Ham der står der. Okay, men der er vel ikke... Okay, der er nogle bad guys her. Jamen, vi kan... Oh shit. Stop med det der. Helst. Det er lige hernede. Ej, han løber væk nu. Det er ikke så godt. Åh oh, nej, de ringer til politiet. Det er ikke så godt. Så skynder vi os at køre hen og tage ham her. Ej, hvad sker der for den her bil? Kom så. Hvor er han? Jeg gerne have ham ud, så jeg kan... Okay. Oh, nice. Det er smart. Så kan man interrogate, mens man kører bil, fordi jeg fucker op. Drive like a madman. Okay. Jamen, det kommer jeg nok til alligevel. Jeg har politi efter mig. Oh, shit. Og nu er min bil punkteret, så det kommer til at være rigtig sjov kørsel der. Okay, vi skal det der politi af på en eller anden måde. Intimidate me. Tell me what I need to know. Attention all units. Suspect location is Barclay Mill. You can bare væk. Oh shit. I ain't dying for you, asshole. Sink, bitch. Ja, sådan kører jeg jo. Hov. Han skulle være sindssyg. Okay.
Det er første gang, jeg er død i spillet. Og ja, det skal næsten fejres. Jeg ved ikke lige, hvordan. Dommerfru, har du en PlayStation 4? Ej, så mister jeg en masse penge. Ej, det er surt. Nå, vi prøver lige igen. Jeg har på fornemmelsen, at jeg godt kan gøre det en lille smule bedre. Jeg skal nok heller ikke så meget til. Så tager vi den her. Nej, nu kører jeg rådden. Det er fordi, jeg rigtig gerne vil have, at de bare kan glide lidt rundt i svingene, de her, men det gør de altså ikke. De her old school biler her. Pas på. Fløjter bare blod ud af her. Det er sådan der i virkeligheden. Okay, den her gang skal vi sørge for, at han ikke flygter. Så tænker vi, der er den anden vej. Hver gang du dør, mister du 50. Og 50 af, hvad jeg har på mig. Ja, det går nok. Jeg har en idé til en stream. Hvad skulle det være? Det skal være procent. Ja, det går nok. Jeg bruger ikke til pengene til noget lige nu. Masser af penge. Hvad har vi her? Stream 21.10. Min sidste dag som frimand. Ja. Don't think we're alone here. Så kan vi lige tage ham her. Så kom. I can see right. Behave now. Don't come back. Shit here. Y'all hear that? Get ready. Du skal ikke ringe til politiet. Ej, han løber. Øj, han er hurtigt ude af den her. 21.10 er min første dag. Jeg lykker med det. Det husker jeg nok ikke at sige. Åh, shit. What? Ja, så kører han mig bare ned. Det her er den sværeste mission i Mafia 3. Synlædende. Jeg ved, at jeg er også dårlig, at jeg er død to gange nu på den her. Nikolaj. Det tror jeg ikke er helt rigtigt, det du siger. Jeg har altid fået lov til at sidde og spille, og hvad jeg ellers har lyst til at lave. Hvis nogen skulle være i tvivl, så er det fordi, jeg skal giftes den 22. i 10. Ja, Mark. Community needs this place, Mr. Clay. A place for folks to forget. Okay. Nu går jeg ind, og så fucker jeg dem alle sammen op. Det er stadig den sidste dag som fri. Jeg synes, du er lidt negativ lige for tiden, Nikolaj. Og jeg har altid været fri. Men jeg gør lige, hvad jeg vil. Det har jeg altid kunnet. Okay. Nu går jeg ind. Så kom. Okay, det er fedt lavet.
You're gonna tell me about the dope operation. The boss has got enforcers dealing around the hall. I might need you. Stay close. Smack. What do we have here? They gotta crack them. Don't call the police. Okay, hun nåede så at blive skudt inden. Stop! Du skal ikke ringe til politiet. Jeg tager dine penge. Jeg er bare ikke så hårdt at råbe af de små børn. Ej, der er nogen, der har pakket min bil her. Fantastisk. Ej, hvad er et vidne igen der. Nu kører vi ham sgu ned. Du ringer bare. Kan vi godt nå? Væk herfra. Sådan. Det når de ikke at se. Dumme politivind. Så skal vi dræbe Charlie's Enforcers. Og der er meget politi. Den kommer man ned. Så er det. Så var man. Okay, det, man hoppede så også bare. Så har vi ham her. Og hvor har vi så? Ham der skal vi dræbe. This ain't the place for you either. This is the last time I'll see you, motherfucker. Well, don't get away from here. We gotta get out of here. Come at him from the other side. Fuck! Bury that bastard. All units, search is called off. Repeat, abandoned search. Return control. Så kan de da tage herover, når de er abandoned fra et andet sted. Ej, det var da mega nederen. Run for your life. Pas på. Jeg får pas på mig. Tak til Donovan. Det kan vi klare. Ikke det sværeste i hvert fald. Men I skal lige have pengene. Hvad det end jeg går sådan der. Og man kan også bare gå og smadre ting. Og altså ekstra. Nej. Oh no. You nervous. But when... jeps. Åh, der var en CD. Eller albumkopper. Ej, den gider jeg faktisk ikke køre i. Stop. Jeg slet fejl, der står bare sådan nogle ting. Tid til lidt mafia, end gutterne kommer. Sådan. Jamen, held og lykke med mafia. Jeg ved, at de skulle hente det her liv, fordi det har jeg faktisk ikke så meget af. Life support. Det er også et godt spil. Jeg er meget overrasket. Så får man så net og venter på, at der måske kommer et nyt GTA også. Der går i hvert fald mange rygter om, hvad det kunne være. Hvordan det nye GTA, eller hvor det nye GTA kunne foregå henne. Det er lidt spændt på. Men ja, der går nok noget tid, inden vi får at vide. Når der kommer et nyt GTA. Nå, vi skal ud herfra. Hvad de finder ud. Og vi finder en bil. Så vi kan komme til Donovan. Var det den rigtige vej ud herfra? Det kunne være, at jeg bare skulle kigge en lille bit smule på kortet, og så kunne det være, at det var lidt nemmere for mig at finde ud. Jeg plejer ofte at hjælpe. Når jeg endda har fået en GPS til rådighed, så kan det være, at jeg skulle huske at bruge den. Ej, den er så fin, den der lille bil. Ja. Tag den her.
the cell, Garcon. I'm calling the cop. Ej, lad nu være. Nu stopper du. Out of the way. Hey, careful, pal. Så. Vi er færdige med at... Call an ambulance right now. Stop bare med hænderne i lommen. Bonjour. Sådan. Jeg gider altså ikke, at der er nogen, der ringer efter politiet. Hvis der er kommet nogle nye ind i streamen, så kan jeg jo lige kort fortælle om den her konkurrence, jeg kører. Man kan vinde det her Ratchet & Clank til PS4. Det kan I vinde. Det eneste, I skal, det er at gå på min Facebook-side. Den står nede i, nede i min beskrivelse. Og så kan I gå ind og udfylde den. Der er et link til den derinde. I en begivenhed, så kan I gå ind og udfylde det, I skal der, og så... har jeg chancen for at vente, og der bliver trukket lod mellem alle dem, der har deltaget her i næste weekend på lørdag i næste uge, hvor jeg også skal streame Ratchet & Clank, som så bliver... Wow, min bil den svæver. Hoppercar. Moderne. Nu vil jeg stå. Ja, jeg trækker lod på lørdag, hvor jeg streamer Ratchet & Clank, også hvor jeg skal speedrunne det. Og hvis man har lyst til at vente, så smut ind på min Facebook-side og find den derinde, så kan I være med. Ja, I kan få tre lodder i konkurrencen. Man kræver næsten lidt, man har en PlayStation 4, eller så er det måske lidt træls at vente. Men så når jeg har speedrunnet på næste lørdag, så trækker jeg en vinder, som bliver annonceret på streamen også. Det bliver spændende. Det er første konkurrence, jeg kører, så jeg er lidt spændt på, hvor mange der har lyst til at være med i den. Nu hørte slet ikke efter, hvad han sagde, men det går nok. Is his enforcer, okay. Kill them to lose a bus control of the racket. Okay, så vi skal finde en enforcer, og så skal vi lige... tæve ham. Det kan vi nok godt klare. Remember that you previously wiretapped the church and its magic. Because you've done this, you'll now have the opportunity to kill the racket boss for some quick cash or recruit them to improve. Okay. Jeg beklager, så jeg er stadig... jeg hoster stadig en del. Sentry. Confront. Forefinger Charlie. Se om vi ikke kan fange ham først. Men da vi skal ind i kirken, for det er jo ikke... det lader sig gøre. Og tak for follow, Mick. Det er jeg glad for. Og velkommen til. Kan man hoppe hen over her? Nej. Okay, jeg skal ind i kirken. Det er faktisk en ting, jeg synes, der er lidt ærgerligt ved spillet. At man ikke bare kan hoppe hen over ting. Det kan jeg måske her. Yes. Okay, så vi skal finde ham derinde. Det er egentlig der, vi skal ind først, så vi kan få taget dem ud. Okay, så lad os se, om vi ikke kan gøre det en lille smule. Stille og roligt. What do you think George will do if he finds out all our dealers are getting hit? He'll kill Richie for sure. Probably Charlie and Merle too. Fuck. Comes to that, my ass is vanishing. George will never find me out there in that swamp. Charlie called in all the boys. We're good. Just need to hook it down. Okay, se om vi kan. Strike on me. Hey, hvad så? Hey, så er jeg med i kongen. Det var det, du skrev. Okay, hvad så? Det er jeg glad for. Så må vi se, om du vinder. Du kan være... være med til streamen på lørdag, så kan vi se, om det bliver dig. Jeg kan jo ikke love noget. Det er jo ren og skær. Det er rent tilfældigt. Mellem alle dem, der er med. Så har han fået nogle tæsk. Men det er super, Mikkel. Work for me, and you might live long enough to raise your family.
Okay. Sure thing. Whatever you want. That's good, Charlie. Real good. Sådan, så har vi hyret ham. Secured. Smack racket. Jeg har speedrunnet, hvad hedder det? Og tak for follow, Mikkel. Nummer 2, Mikkel. Var det ikke også en Mikkel lige før? Jo, det var det. Nej, det var en Mik. Tæt på. Sådan, så har vi assignet hende. Eller en eller anden hertil. Men jeg har speedrunnet Ratchet & Clank før, men jeg har låst op sidste gang for en... Hvad sker der? Lad os se, at jeg kigger. At man kunne sætte tempoet i spillet op til dobbelt så hurtigt. Så det synes jeg, at jeg skal prøve. Og se, om vi kan klare det dobbelt så hurtigt. Jeg tror bare, jeg får høvl. Men jeg har gennemført det et par gange. Og så har jeg en ekstra kopi, som jeg selvfølgelig synes godt kunne give væk. Jeg håber, de er med mig, dem der, ellers så er jeg godt nok på den. Men jeg har selvfølgelig ringet efter dem. Please state your name for the record. Donovan. John. Mr. Donovan, you understand that by appearing before this committee, you have explicitly waived your constitutional rights in regards ja, to counsel and self-incrimination. Sure. And you further acknowledge det gør jeg selvfølgelig. Så når man vinder, man udfylder med sin, sit navn og sin e-mailadresse, så sender jeg en mail til den, der har vundet. Ja, det er. Og så får jeg selvfølgelig adressen, så jeg kan sende det hjem til jer. You were an operative in the Central Intelligence Agency from 1953 to 1969, is that correct? That's right. When did you arrive in Vietnam? August of 1961. Please describe for this committee the actions you took during your time in Vietnam. I spent a couple months in Saigon, then I was transferred to a base in Laos that was operated by the Special Activities Division. We trained and equipped the Hmong and then turned them loose on the NVA. We're running arms and supplies via the Ho Chi Minh Trail. And you worked with Lincoln Clay in what eventually became the Phoenix Program. Within a year or so, Lincoln was heading up his own PRU. We'd cross over into Vietnam and locate enemy targets and either kill them or bring them back for interrogation. Just thinking about it? Jesus Christ. You wouldn't believe the shit we did to those cocksuckers. I need cover! Okay. I heard him! Hvad sker der? We're cleaning this place up right, thanks to you. Så de var lige skudt en. Shit. Det var nok dem, jeg... Priest accuracy for firearms. Nå, okay. Det var nok, fordi jeg ikke dræbte dem alle sammen, så... Så klarer de det for en. Nå, vi må hellere tage en bil, så vi kan komme videre herfra. Og lad os så se. Hvor skal vi tage hen? Jamen, vi tager da bare det næste. Talk to Cassandra. En lille sjov ting, det var, at jeg lagde min video på YouTube i går. Og min stream fra i går af, den lagde jeg på YouTube. Den fik 14 copyright claims på grund af musikken i spillet. En lille smule sindssygt. Jeg ved, jeg har faktisk ikke fået tjekket, om den er blevet fjernet, eller om den stadig er der. Jeg kigger lige. YouTube. Ja, så står den bare lige der. Ej, den er lækker. This man's name is Jesse. We were just having ourselves a little conversation about conversation. Listen, I ain't done nothing you hear. I don't know anything. I was just taking a walk and walking down the street and she grabbed me is all. You were Dixie Mafia? No. Yes. I mean, oh, yeah. Shit. I did it for the money, you hear? I ain't got nothing personal against y'all. I don't even carry a gun. Where's Doucette? He's out at the abandoned amusement park to the west of here. Banned Saturdays? What the hell is he doing out there? From what I heard, it's because you've been tearing things up. Jeg har faktisk et lille spørgsmål der, nu når jeg kører sådan en konkurrence, hvilket jeg nok kommer til en anden gang også.
skulle det så næsten være en del af overlevet, så der lige sådan nede i hjørnet stikker op, at der er en konkurrence, og man kan vinde den? Eller er det okay, at man bare sidder og siger det? Tænker, hvad folk de tænker derude på det? Eller om det? No, please. No, I ain't done nothing to y'all. Please, I'm begging you. My mom, my mom, shit. Go on, get. Hjælp. He could want to sit. He ain't no threat to nobody. Let him run back home to his mama. If you wrong, there'll be hell to pay. En del af overlæge. Og hej, Collie. Men det skal jeg da huske, fordi så kan jeg lige lave så lave noget grafik til det, hvor spillet lige stikker ud et eller andet sted nede bag ved min character, for eksempel. Nu har jeg skiftet min character ud til det her overlæge, så der er jeg har taget en jeg har trenchcoat på og et shotgun. Jeg tænkte, det var da meget matchende. Jeg fjerner lyden på din YouTube-video. Nå, okay. Og det har jeg faktisk ikke lige tjekket, om de havde. Nå, så fjerner jeg videoen. Så er det da også bare lige meget. Men jeg tænker faktisk, det kunne være... Jeg kunne da godt tænke mig, at min video kom op. Så kunne vi... Jeg ikke slå radioen fra... Music. Sådan. Nu er der bare ingen musik i spil. Og man skriver og bare sige det, hvis man har lyst til at sende nogen. Så er det lidt blandet. Men det kunne godt være en del af overlevet. Det tager mig ikke lang tid at lave sådan en lille ting. Og Collie er ny for dig. Tak for det, Collie. Hvis jeg ikke tager meget fejl, så kan jeg huske dig over fra Pixel TV. Og smid et link i din kanalopdatering. Åh ja, det kunne jeg da lige gøre. Ind. Badget. And link over på i Facebook side. Sådan. Super god idé. Jamen, det er da hyggeligt, at du gider at se med, Collie. Og alle andre også, for den sags skyld. Det er hyggeligt, at der overhovedet er nogen, der gider at se med. Det er dejligt. På sådan en lørdag eftermiddag. Nu skal vi over og tage Go to Baron Saturdays. Jeg formoder, det er en restaurant eller et eller andet. Nu må jeg bare synge selv, nu når der ikke er noget musik i. Jamen, hvis der ikke er lyd på min YouTube-video, så til... Åh, der er en plakat. Den skal jeg altså lige have. Dem samler jeg altså lidt på. Ja. Bams! Sådan. Nå, hvor er den plakat så? Out of the way. Den er... Watch what you're doing. Hvor er den plakat? Skal ind i huset, Benjamin. Det var faktisk 10 serier. Ja, det står der i hvert fald. Jeg kan ikke rigtig... Den opdaterer sådan lidt... Sjovt. Men det er super. Det er dejligt. Hvor Mafia 3 til jul. Det er også et godt juleønske, faktisk. Det er faktisk... det er snart december. Vi skal jo snart til at ønske os et eller andet. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal ønske mig. En arm til min mikrofon. Den mikrofon holder. Kunne man selvfølgelig ønske sig. Det var da egentlig et godt ønske. Nu når jeg lige tænker lidt længe. Lidt videre over det. Så. Vi prøver lige igen. Skal videre. Men Thomas, så har du helt sikkert noget at glæde dig til, fordi det er et super fedt spil. Hvad er det der hot rod? Det skal jeg altså også lige se. Måske det er en af de der, man betalt for, eller ikke betalt for, en af de der pre-order ting, der holder her. Der er her. Hot rod. Lad os tjekke det ud. Det er altid fedt, hvis der er et eller andet spændende. Ui, ja. Først ser vi her rundet i alt 1000 views her på Twitch. Det er sgu da meget godt gået. Hvor er den?
der, der må være heroppe, så. Her er vi. Hot Rod. Okay, der var en af den. Så den har jeg simpelthen fundet. Det ene. Nu mens jeg har dig, kan vi finde en dag og lave et overlay til min side? Jamen, det kan vi da godt, Nikolaj. Kan vi sagtens. Jeg har faktisk så overvejet, at man skulle... Jeg skriver Thomas der i... Jeg har spillet de andre. Nå, okay. Jeg har faktisk aldrig spillet de andre, og det er jeg sådan lidt ked af nu, fordi... Nu ved jeg godt, det her nok ikke kan sammenlignes med dem. Men... Jeg har hørt, at de andre også skulle være rigtig, rigtig gode. I hvert fald, især toren har jeg hørt, skulle være rigtig fed. High five endda. Hvad er der sket her? Holy shit. Okay, ja. Det var... ja, hvad hedder sådan noget? Thing of the day. Prøv toren så. Jamen jeg må se om jeg kan finde det til et eller andet så. Et eller andet jeg har, noget jeg kan spille. En eller anden konsol eller... Jeg har også computer, så jeg må se. Ja, den kan nok godt trække til min gamle computer. Hvad er ideen her? Det er en oversvømmet park. Og jeg skal derhen. Super. Sådan. Hostile zone. Okay, han har stået her længe, så. Måske på CD-on. Jamen, jeg tænker, det kan også være sådan noget som GOG eller sådan noget, har det. I got a bad sense about this, man. Richie needs to work his shit out with Georgie. Well, he ain't got no fucking choice. Cause if he don't, we fucked like your mama on prom night. For sure, man, for sure. Well, better get back to it for Bobby starts calling again. Så, lad os se, om vi kan... Tænker, vi venter. Watch your ass down there. Huh? Kom herned. Ja, yes, så det var kun den ene. Sådan. Øj, så står der en sniper. Det kunne være, jeg skulle prøve at snipe os ud af den her mission. Det har jeg ikke prøvet endnu. Åh, oh, det var ikke der, man samlede våben op. Okay. Find Richie. Okay, han er helt dernede. Jeg tror, vi tager den med maskingevær, og så... Så går jeg også ned og stiger. Der er to der. Can't piss off that many niggers and not expect some kind of response. It's one cool. Fuck this. After all the fucking up Richie done, could be George's boys. Don't matter if it's one coon or 50 grease balls. Welcome to Baron Saturday's Fun Park. We're sure happy to have you with us today. Nej, jeg tænder de lyset nu. Enjoy yourself. You never know what that dirty old Baron's got waiting for you. Det er lidt noget tis, at de tænder lyset. How you doing, buddy? Please kun én. Der var to. Nu er jeg vist opdaget. Drab sig selv. Okay, så der er tre her. Åh, det var godt ramt. Hvis jeg selv skal sige det. Det var rigtig dårligt ramt. Sådan. Den er lidt skræmmel, den der. Det er skræmmel. Den er lidt skræmmende, ikke skræmmel. Goodbye. Oi.
Der kan få sådan en der. Gotta hunker down. Fire incoming. Fuck. He got me. Åh nej. Reload, det er rigtig skidt at gøre, mens man går fremad. Okay, jeg bliver nødt til at tage noget liv. Okay. Nice. Liv, det kan vi godt bruge. Det er et meget cool sted, det her. Lidt smule crazy, ham der. Okay, hvis I forhold til, når jeg spiller Hitman, så er jeg meget mere stealth i det her. Good boy. Der har vi de her to badasses. Ouch. Nej. Det er træls. Det er en lille træls. Lille træls. Sådan er det. Vi prøver igen. Det er typisk, når man faktisk synes, det går rigtig, rigtig godt. Nå, jeg fik da lov til at starte her, heldigvis. Det var rart, ellers så har der været en lille smule langt til næste. Eller her til, og skulle hele vejen her en gang til. Party face. Nå, det var fordi ham deroppe, han så mig selvfølgelig. Men det duer ikke. Tænker jeg løber hele vejen rundt om, så kan vi tage ham derover. Bare lige have ham til at vende om. Ja, tak. Åh, nej, nu ser jeg ham den anden mig der. Han så ikke noget, Det er da meget godt, at de ikke kan se mig af en eller anden årsag. Så mangler kun ham derovre. Perfekt. Whip. Så er det ikke engang her, jeg skulle være, eller hvad? Ui. Creepy as shit. You go through that bayou beast ride? Ain't one for kiddie rides. But I do believe in the Rougarou. Are you serious? The Rougarou. Road we're heading down with Richie. Liable to bring us right down that beast's fucking path. Aw, shit. Why'd I have to open my fucking mouth? Se om vi ikke kan få dem til at lytte sig en lille smule, så de ikke lige netop, så de ikke står samlet. Så er det lidt svært at tage dem ud, stille og roligt. Men ham der, han står sgu lidt træls. Tak. Så jeg gør det bare endnu mere scary for dem. Fordi de ikke ser mig. Okay, så langt, så godt. Hvor skal vi så hen? Den vej. Der er to der.
Der er tre der. Ja, det er super nede, men jeg bliver simpelthen nødt til at skynde mig på toilet. Jeg skynder mig alt hvad jeg kan, så kommer jeg tilbage lige med lidt. Så er tilbage. Alt hvad jeg kunne. Der er så kun ham der lige nu. Hæ? Hvordan? Der er tjekken. Kom. Ja, jeg er her. Lige lidt længere ned. Jeg må få et eller andet trofæ for alt det stealth, jeg har gang i det her spil. Det var mega meget sama. Bit, bit. Come on, man. Oh, for spil. Jeg skal den her vej rundt for at gøre det nemmest for mig selv. På den anden vej. Ser ikke rigtigt. Jo, det gør han sgu. Tager vi ham. Tager vi ham her også. Røp. Jeg synes, det går meget godt, det her stealth, noget jeg har... Det er stealth game, jeg har gang i her. Eller roligt fremad. Uden at skyde alt for mange. Okay, nu er der krig. Sådan. Take him, boys. Og der er der kun ham. Er det på PS4, du spillede? Jeg har lige købt det til PS4 lige nu. Og ved at installere. Det er det. Rasmus, det er. Jeg kunne ikke lige se, hvad dit navn var, fordi du var skrevet med sådan en helt vildt meget grøn skrift. Og tak for follow, Rasmus. Men ja, det er PS4, jeg spiller på. Sådan. Det er fedt ud. Jeg synes faktisk også, det er rigtig, rigtig fedt. Jeg sad faktisk lige her den anden dag, jeg tænkte, jeg savner noget GTA eller noget i den stil. Og så kom jeg lige i tanke om, at Mafia udkom, og sad lige og så lidt film om det, og så tænkte jeg... Hvad hedder det? Og så tænkte jeg, så skal jeg da have, fordi så kan det da være, at jeg kunne få den der lyst til GTA stillet, og det kunne jeg helt sikkert. Ja, det kan jeg helt sikkert med det her, det er virkelig fedt. Thomas skriver, prøv Watch Dogs 1. Jamen, jeg kan jo lige vise dig her, at jeg har Watch Dogs 1. Ja, det har jeg gennemført. Og jeg har forudbestilt toren. Ser meget frem til, at det kommer. Det er super fedt spil. Nå. Hvad vej skal jeg? Når jeg skal følge banen rundt, selvfølgelig. Jeg mener, jeg skal blive...
Nice. Lige i ansigtet. Og ja, han skulle have mange skud om der. Sindssygt, mand. Nej. Okay. Hvorfor? Nej, det får du også. Det regner du også med at få i julegave. Jeg kan ikke se dem. Men de kan se mig til synet. Ved jeg med dårlig ramt. Død og... Men så ved du, hvad du skal i din juleferie, Thomas. Skal du bare spille PlayStation? Eller computer, alt efter hvad du får det til. Har du skrevet PlayStation tidligere? Jeg ved ikke, om han døde. Det gør han. Perfekt. Rimelig syret for løsledespark, det her. Hvorfor kan jeg ikke åbne den? Hallo? Det er skalspark, døren ind. Jeg skal lige heale. Jeg skal helst ikke dø nu. Sådan. Sådan. Nå, hvad skriver I her? Rasmus skriver, det ser også fedt ud. Jeg er stadig ved at installere det her. Altså, det spiller PS4 og CSGO på PC. Jeg spiller ikke så meget PC, jeg spiller faktisk mest PlayStation 4. Men du skal lade til at spille det, Rasmus. Det er super fedt. Thomas, han har både PS4 og Xbox. Sådan. I'm here to make you pay for what you did to Sammy and Ellis Robinson. Der kan du også køre de der eksklusive titler, dem der kun kommer til den ene og den anden. Det er meget cool. I watched you stab Ellis in the gut. I couldn't do nothing about that, but I sure as hell can now. Det var med at slappe løs, var det ikke? None of that was my idea, you hear? It was all Georgie, him and his old man. They wanted y'all gone, not me. What was I supposed to do? Say no? PC er super. Jeg har også PC selv. Jeg spiller bare ikke så meget på den. Den er ikke så kraftig. No, please. Please. Listen. Just decent thing would be let a man get in a prayer before you kill him. You can pray on the way up. Jeg har heller ikke noget imod hverken Xbox eller noget, så jeg har bare aldrig haft en Xbox, og jeg kommer heller ikke til det, fordi jeg har PlayStation, så det er bare sådan, yeah. I felt a profound sense of disbelief. Nothing like this had ever happened before. You mobsters killed each other all the time, but it was generally a small, contained event. Some greaseball is eating spaghetti and meatballs at his favorite restaurant and gets popped in the head. But this was different. Different. Even then, even before I knew who killed him, I knew that Richie had been put on display. Lincoln was trained in psychological warfare by the CIA. He wanted to terrify the mob, wanted them to know he was going to kill every last one of them, and that none of them would be able to stop him. Så kan jeg lige, mens der lige var den der film, nu den så slut, så kan jeg lige sige, at hvis man er interesseret, så kan man vinde Ratchet & Clank til PS4. Og på min Facebook-side, der kan man se, hvordan konkurrencen er. Det ligger nede i beskrivelsen. Der er et link til Facebook. Så ja. Det kan man jo smutte over at gøre, hvis man er interesseret i at vinde Ratchet & Clank. Eller vil prøve chancen for at vinde Ratchet & Clank. Og vinderen bliver så trukket her på næste lørdag, hvor jeg rent faktisk streamer Ratchet & Clank, hvor jeg speedrunner det for anden gang, så jeg kan gøre det endnu hurtigere. Der er også billeder for real life dag. Det må så være på din computer.
Jamen, jeg har også jeg har en Mac-computer, som jeg sidder og laver grafisk arbejde på og redigerer alle mine videoer. Så der ligger også rigtig mange billeder på. Jeg kommer hurtigt til at tage mange billeder. Nå, hvor skal vi så hen? Ui. Okay, båden er lidt svær, siger. Hvad skal man gøre for at vinde? Man skal den... Du kan få tre lodder. Op til tre lodder. Du skal follow her på Twitch. Og der, hvis du har gjort det, så skal man... Hvilket du har, så skal du ind på... hvad hedder det? Så skal du ind på... bare lige på siden, for at den lige validerer, at du har... Eller at du er followet herinde. Og så skal du subscribe til min YouTube for at få et lod. Og så skal du besøge min Facebook-side. Også for at få et lod. Så er du med. Så har du tre lodder i konkurrencen. Som er det, man maksimalt kan få. Thomas spørger, hvad hedder på YouTube? Jeg hedder Mr. Anders Juhl. Der skulle også gerne lægge link i beskrivelsen, hvis jeg... Jo, det har jeg også. Der kan du også søge på Mr. Anders Juhl. Jeg kan også lige sende et link. YouTube.com. Og tak til Thomas for at subscribe. Det er altid dejligt. Eller follow hedder det her, end jeg kalder subscribe nu. Der var linket til min YouTube. Så man skal gå ind på min Facebook-side og følge det link, der er. Der er noget, der hedder Gleam, som man skal ind på, som er det, jeg bruger til at administrere konkurrencen i, og også sådan, så der bliver trukket en vinder helt tilfældigt. Så man skal gøre det igennem der. Det er ikke så vanskeligt, som det måske lyder. Hopla. Så kom vi frem. Jeg håber, det er her, vi skal være egentlig. Jeg har slet ikke tænkt over. Nå, det var det. Godt. Samler vi en masse electronics. Det har jeg gjort hele tiden. Jeg ved bare ikke, hvad jeg skal bruge dem til sådan lige nu. Der stod, jeg snart ville få brug for dem. Så. Men ikke kan finde ud af det. Hey, hey. Åh, det var meget godt at lave med gyngerne. Jeg tror faktisk, at GTA, hvis du går ind i en gynge, så står den bare stille, og så sidder du fast. Her man går op. Yes, her er trappen. Talk to Cassandra. Hello, Cassandra. Lucette's dead. The hollow's yours. They say you strung him up on the old Ferris wheel. He killed Ellis. Shit all over the people in this neighborhood. Doucette got what he deserved. Kan man adde dig på PS4? The righteous will rejoice when he sees the vengeance. Jeg har faktisk ikke lige tænkt over, det kan du nok godt. Men det er faktisk sjældent, at jeg spiller sammen med nogen. That goes both ways, you know. Thought you said all that was behind. Men ved du hvad, Rasmus, jeg skriver mit PlayStation ID, det kan være, jeg smider det ned i min beskrivelse på et tidspunkt, så skal jeg nok lige... If I was them, I'd get over it. We don't have time to go around coddling people. Jeg skal lige tænke over det, sådan, så jeg ikke kommer til at lægge død, og hvis det var en dårlig idé senere. Så jeg håber, det er okay. Manuel, that's a gesture that would go a long way in calming nerves. What's he need? He oversees my reefer operation over at the boathouse. Help him, and I'll see to it you get a potion of the profits. Jeg kan også se, at jeg lige skal have rettet min beskrivelse, fordi der er nogle af de streams, der streamer ikke hver tirsdag, som der står. Jeg var sgu til at gøre det igen. Det var rigtig hyggeligt at gøre. Jeg glemmer helt at følge med i historien i det her spil. Det er lidt dumt. Hun sagde i hvert fald lige, at hun nok skulle sørge for at få mine penge. Vi er bare til at sign this ticket to Cassandra. Each underboss wants to improve their earn. So they offer you favors like weapons, markers, vehicle upgrades and services through there. Det er fint. Værsgo, Cassandra. Money. The Loire, we had this kind of money because of all the work you done. Take, I recognize the trust you had to have to put the holler in my hands. Spiller du Minecraft på PS4? Nej, det spiller jeg faktisk på computer. Det, jeg har faktisk ikke spillet i rigtig lang tid. Så, men jeg skal se, om jeg ikke kan sidste år lave en julekalender, og min plan er at nå at lave det igen i år. Fordi det var super, super sjovt og super, super fedt. Fedt, Thomas. Det er jeg glad for, og held og lykke i konkurrencen. Jeg trækker som sagt lod på lørdag omkring klokken
21 skulle jeg gerne være, eller omkring kl. 20 hedder det. Kl. 19 starter jeg streamen på næste lørdag, hvor jeg speedrunner Ratchet & Clank. Se hvor hurtigt vi kan komme igennem det. Jeg vil skyde på måske 45 minutter, hvis jeg klarer det godt. Men ja. Og så trækker jeg en tilfældig vinder live, mens jeg streamer. Så vi kan finde ud af, hvem der har vundet. Så hvis det er, man lige vil huske det, så kan man jo tilmelde sig op på Facebook-siden i begivenheden, så skal jeg nok, så kan jeg opdatere derover. Når det er, jeg streamer, sådan så man ikke glemmer det. Det vil jo også være træls at glemme det. Come on. Problems? This goddamn thing keeps jamming up. Må jeg tage ud af min... If you're ready to see the other briefings, we can get started. Show me what else you managed to dig up. You got it. You got it. Two of the city's finest scumbags. Jeg så vælge en mission her. Så er den der. Åh, det er fordi det er de to, jeg skal gå efter. Vito Scaletta. You gotta be shitting me. Last couple months have been pretty tough on old Vito. Sal's always hated him. Thought he was a mole for the commission, but he couldn't do anything about it because Vito's maid. After the heist, Sal refused to pay Vito his cut, and then he put the clamps on him. He's been trying to limit Vito's ability to pay what's owed. And if Scaletta can't kick up, the commissioner gave Marcano permission to whack him. The only reason that Vito is still above ground is because he has a couple off-the-record businesses. He's been using that money to pay Sal. Gotta give Scaletta credit. Pretty goddamn tenacious. He's lasted a lot longer than I thought he would, but the clock is ticking. A couple weeks ago, Sal sent in his nephew, a kid named Michael Greco, to help Vito run River Row. Men der var billedet. Greco's been using his guys to limit what Vito can do, where he can go. Fra det gamle mafia. Once he has Vito completely boxed in, he'll make his move. Scaletta has to know what Greco has planned. I'll pay him a visit. See if I can leverage this thing with Greco to bring Scaletta around in my way of thinking. I'm sure I'll appreciate your concern. Det er nice med sådan nogle detaljer. Nå, så skulle man næsten have spillet de gamle. Jeg har også hørt, at de her ikke har så meget med de gamle spil at gøre. Så man godt kan spille det uden at spille de andre. Normaltvis er jeg også sådan en, der spiller alle sammen, inden jeg spiller den næste. Men ikke lige med den her. Hvad? Nåsh. Kan ikke se noget som helst her med den sol. Smask. Men det er faktisk okay, stort kort. Det var faktisk lige skulle tjekke på det. Jeg har ikke tjekket et stykke tid med... Ja, nu er der flere missioner, og hvad er alt det der? Junction box. Ah. Det var, at vi skulle tage sådan en på vejen nu, når vi er på vej. Dem skal vi i hvert fald have alle sammen af. Så jeg spiller alle GTA. Jeg har spillet GTA 2. Og så derfra, eller fra 2'erne op efter. Ja, det har jeg faktisk. Crazy som det lyder, så har jeg rent faktisk spillet. Så jeg spillede det første på PlayStation 1. What do you think you're doing? Are you gonna pay for that? Nej, jeg vil ikke betale for, når jeg stjæler dine penge. Det er dumt. Jeg har haft alle GTA. Fedt. Ja, det vil faktisk være meget fedt at have stående. Have alle GTA stående. Hvor er den der plakat, jeg går lidt efter? Den er... Herinde måske. Der. Okay, så der er hver en... Ah, okay, nu giver det mening. Her i River... Hvad hedder det? River Road, der er 7 magasiner, jeg kan samle. Jeg har ingen idé, om det hjælper mig på nogen måde. Eller om det er bare collection ting. To the junction box. Okay. Det er fra ikke så sjovt.
Ej, de gamle der, hvor man så dem op fra, det var ikke så sjovt. Men det var dengang, det var det vildeste. Jeg var godt nok heller ikke særlig gammel dengang. Dengang jeg spillede dem. Er det Junction Box? Her? Ah, her. Ikke udenfor. Klik. Det kunne man faktisk også. Man kunne faktisk også se GTA ovenfra, når man spillede i, hvad var det, GTA 3, tror jeg nok. Der kunne man vist nok lave skiften, så man kunne se der ovenfra. Det var ret sjovt. Fungerede bare slet ikke på samme måde som i gamle dage. Jeg ved ikke engang, om der er noget herinde. Der er et tag. Super, Anders, så har du lige spildt din tid på det. Må jeg finde min bil igen? Der. Man kan næsten ikke se, at det er mig, der er parkeret. Ja, undskyld politimænd, men skal jo ligesom lige... Hvad er det? Feminist propaganda. Lad os tage missionen. Eller så kan jeg blive ved med at køre rundt efter junction boxes. Hørte jeg lige. Åh, det er fristende, alle de der junction box. Nå. Det giver mig alle de sidequests, tror jeg. Ja, man kan vist godt sige, at jeg har prøvet Assassin's Creed før. Jeg kan da lige, hvis jeg lige tager mit kamera her, så kan I se. Heroppe på min, først bag ved mig, der har jeg Assassin's Creed plakat. Heroppe, der har jeg Unity og Black Flag og, hvad hedder den, Syndicate til at stå figur. Og faktisk heroppe på min reol, det kan man så ikke se, der har jeg Assassin's Creed 3 stående. Også figur og Assassin's Creed 2. Så ja, jeg er kæmpe fan af Assassin's Creed. Jeg har stort set collectors box af dem alle sammen og figurerne, fordi jeg synes, de er så fede. Så jeg ser helt klart frem til, at der kommer et Assassin's Creed mere. Hold da, fedt lavet det der med, hvor det vejret skifter, kan jeg sige. Det er super fede spil, ja. Der er også mange, der ikke kan lide dem, og det er sådan set fair nok, men jeg synes virkelig, de er gode alle sammen. Wish Greco would just let us kill a poor son of a bitch. Get over with. Hvordan? Så jeg glæder mig rigtig meget til, hvad hedder det, til Assassin's Creed filmen næste år. Se den. Jesus Christ! Fuck that boy up! Oh shit, man. Det gjorde... Det gjorde ondt. Så dø dog. Sådan. Så er han der. Jeg har ikke flere skud. Du der. Ah. Nogen har en skud her. Nej, det var ikke bilen, jeg skulle ind i. Nej. Ud. Synes du, Syndicate var en lille smule svært? Ej, det er altså ikke godt det her. Det synes godt nok, jeg får høvl. Ui! Okay, de er alle sammen... Foran. Ui! In your face. Er spillet stadig stuck på 30 frames per second? Hvad tænker du? Det her spil, eller hvad? Damgården? Ui. Åh ja.
That's him! Let's go! Damn, that hurts! Damn, that hurts. Jeg har fået dem alle sammen nu, efterhånden. Hvad på? Er det også en junction box, eller er det en del af missionen, det her? Okay, det er ikke så godt. Prøv lige igen. Ej, jeg ødelagde den nu for mig selv. Jeg kan lige finde noget liv fast. Flere siger, at der er fejl, hvor du ikke kan køre over 30 fps. Tænk bare, hvordan det kørte for dig. Jeg må ærlig indrømme, på PlayStation ved jeg ikke engang, hvordan jeg tjekker, om det kører 30 eller 60. Så hvis du ved det, så må du godt sige det. Så kan jeg da godt tjekke det, men jeg har ikke haft nogen problemer med spillet overhovedet. Det kører super. Jeg skulle have brugt noget meget mere shotgun. Ej, hvor er det irriterende, den er gået i stykker, den der. Shotgun. Okay, nu skal jeg bruge det liv, jeg fik. Og så går vi ud af... Der må have fanget... dyr. Åh, det er random, det der. Sådan, nu må jeg hellere hjælpe den lidt. Nå, my bad. Nu vidste jeg, at jeg spiller PlayStation. Nå, det er okay. Men på PlayStation gør det nok også 30. Det ved jeg sgu ikke. Men det er helt okay, der er ikke noget. No hard feelings. Det var bare et spørgsmål. Men så må det være godt, hvis man ikke kan se, at jeg spiller på PlayStation. Kører vi? Jeg er Danmark. Uden tak for follow. Det er jeg glad for. Hvad leder vi egentlig efter her? Free video. Det kan man åbenbart ikke have fået. Her udefra, så må vi indenfor igen. Ah, her. Han er inde i fryseren. Looks like I got here just in time, Vito. Lincoln. How's this possible? I thought you were dead. Bullet was deflected by my skull. Came out the back. And now the guy on the right. Nemlig går i forhold til de streamers. Streamer det på PC. Nå, det er jeg glad for. Men jeg synes faktisk på det sidste, der er mange spil, der har... Hvor PC er begyndt at køre dårligt, som om at de prøver et eller andet for meget, eller gør et eller andet for lidt. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige det. Men jeg synes, der er mange, hvor det ikke rigtig virker. Det kan jeg heller ikke køre med en 30 fps. Google, du tænker på, på PlayStation, eller hvad? Like I'm some fucking amateur, never sat on a big score before. Man kan da håbe opdateringen her i weekenden for ret op på det. Ja, det kan man. Det er i hvert fald træls for PC-spilleren. Det var det samme med... hvad var det? Det var Batman. Det sidste Batman, at det virkede heller ikke på PC. Det åd vist bare alt. Nå, PC. Make him prove I deserve to get whacked. It wasn't much, but it was something. Heard he brought his nephew to push you out. A kid named Michael Greco. Men til alle nye, der er kommet ind, kan installere en cutscene, så kan man vinde. Jeg var med i konkurrencen om at vinde Ratchet & Clank til PS4. Så man kan bare smutte over på min Facebook-side. Og følge den begivenhed, der er derovre, og så se, at der er et link i den begivenhed, hvad man skal gøre. Så hvis man kunne have lyst til at vinde det, eller være med, have chancen for at vinde det, så kunne man gøre det derovre. Det skal i hvert fald, de vil se, om det ikke kan lade sig gøre. Det var fedt, hvis de kunne få det til at gøre. Få en det øjnene af at spille i 30 FPS.
gonna need your help. Look, pretty much whittle me down to nothing. I mean, this is it. For now, maybe. Once I take back River Road from Greco, money will start coming in, it'll be a different story. Also, we're partners now. As long as you do what I say and give me what I want when I want. Give me what I want when I want. So goodbye, Marcano, hello, Lincoln Clay. It's either that or more of this. And next time, I won't be around to fish your ass out the freezer. Nobody kills that scumbag but me. You bring me Greco, I'm in. Tell me about his rackets. Watch Dogs PC version blev downgraded i kvalitet, fordi det ikke må være så meget bedre end konsolversionen. Ja, så var, gik det jo bare helt galt for Ubisoft dengang, hvor de, hvad hedder det? At de viste til E3, hvordan det så ud, og så så det bare slet ikke sådan ud, da spillet kom ud. Det var ikke så godt. De har også lovet, at de vil... undskyld mig. De har også lovet, at de vil lade være med at vise bedre grafik, end de egentlig kan holde. Så det er super. Jeg glæder mig bare til, at Watch Dogs 2 det kommer ud. Men jeg synes ikke, at man skal downgrade... Altså, jeg synes ikke, de skal downgrade bare fordi, at... Ja, de er bange. Ej, jeg tror, at mit spil er bugget, fordi... På grund af den der... Jeg smadrer den. Hvor er det nederen? Så kan jeg ikke få den. Ej, jeg synes ikke, man skal downgrade et spil fra... Hvis man har en PC, der kan trække det, så er det dumt at, at downgrade det, hvis det ødelægger... Ja, det er bare sådan, at det er jo bare for forskel på at have PC og konsol. Kane spørger, om det er værd at købe på PC. Hvis du har en PC, der kan trække det, så synes jeg klart, det er værd. Okay, hvis du kan lide GTA, så kan du også godt lide det her. Så kan du også godt lide det her. Ingen tvivl. Har vi der. Jeg tager den der junction box på vejen. Watch Dogs er også sygt krævende på alt smækket op. Det er sygt lækkert spil. Det synes jeg også, da jeg har fået, det fik rigtig meget høvl dengang det kom. Jeg synes, det var et super fedt spil. Og hvis man spiller Assassin's Creed, så er der jo lidt Assassin's Creed Easter Egg, som gør, at historien egentlig hænger lidt sammen. Det er noget med, at det der Abstergo Industries, det også findes i Watch Dogs. Det er noget af det, du hacker. Super cool lavet. Du kan tænke sig at købe det til PC, men venter. Se om de får fikset FPS med din. Må ikke de gør, altså. Det ville være dumt, hvis de ikke gjorde. Du kan også vente til, det bliver lidt billigere måske. Nu ved jeg ikke, hvad det koster til PC. Just TL. Nu fik jeg ikke se, hvad der stod. Nå, skidt pyt. Klar det. Jeg kan godt høre, at der er mange her på chatten, der har PC. hvad skulle jeg herinde? Det var da fuldstændig ligegyldigt, der går herinde. Okay. Og hvad er det der så? Og det er de der fuses, der ligger rundt omkring, så dem kan vi samle. 50 euro, 520 for deluxe versionen. Okay. Det er også en chat penge. Men i forhold til PlayStation, så er det jo selvfølgelig billigere. Jeg gav 449 for mit. Fandt jeg så ud af, at man kunne få det billigere. Men sådan det. Jeg havde jo bestilt det. Hvad er der med i deluxe versionen egentlig? Ej, hold nu op med at ringe til politiet, altså. Kom tilbage. Det kommer til at gøre ondt på. Thomas har ikke PC. Sådan, Thomas. Ej, det er okay. Det er sgu svært at være med på det hele. Jeg vil gerne selv have opgraderet min PC, så jeg rent faktisk kan streame og... streame PC-spil og filme sammen... Eller ikke, og filme, hvad hedder det? Stream og spille samtidig. Det kan jeg nemlig ikke lige nu. Det er våben og et par biler. Jamen, det tror jeg faktisk, jeg har fået. Maybe.
depends if your information's any good. Jeg har fået sådan en pre-order bonus, og jeg fik, jeg fået 3 biler og 3 våben. Jeg ved ikke, hvor jeg finder den. Ja, det er lige meget. Poor fucks even got to use Greco's loudmouth. Google har sat et donation goal op på sin stream. Han går på, at der er nogen, der gider smide den i mønt. Ja, jeg skal også have sat noget, noget donation goal op på min, tror jeg. Hvad det? Anything happens to those, oof. Og det lukker skal jeg sige sådan her. I'll see what I can get out of Toretto's people. Ja, jeg havde faktisk ikke tænkt over, at der måske ikke kommer DLC'er til det. Nå, det må vi, så må jeg jo købe Season Pass, hvis der kommer det. Jeg synes i hvert fald, det er et rigtig fedt spil. Sorry. Ikke sådan, når man har været syg i 14 dage, så... Åh, oh, shit. Åh, oh, jeg troede lige, jeg blev kørt ned. Nå. Hvor skal vi så tage hen? A long time ago. Det var jo den, jeg lige tog lige før. Vi kan køre ned og tage den der junction box, og så tage River Row. Det synes jeg, vi gør. Season Pass lige med 3 opgraderinger. Okay. Så må vi se, om jeg ikke bare kan købe det måske. Må høre dig om ting. Jamen, du spørger bare, Thomas. Spørg løs. Spørg løs, spørg løs. Ja, det stream er til for, det er, at vi kan snakke med hinanden og lære hinanden lidt at kende. Historien i Mafia... Ui, nu er det jo gået galt her. Jeg skal ikke sidde og læse samtidig med, at man kører bil. Historien i Mafia 2 var vanvittigt god, så jeg håber, at træerne lever op til mine forventninger. Altså, jeg synes... nu har jeg så, som sagt ikke spillet 2'eren, men jeg synes... jeg synes, det er en super fed historie, det jeg kan nå at følge med. Trespassing, brother. What I can't understand is that what kind of idiot makes his last stand at an old fun bar? Maybe he's so, okay. Over here. Kommer de begge to nu? Uh-oh. Run for your lives. Eller ham der, han falder bare. Sådan. Jeg sad og spillede tårn i går. Blev helt nostalgisk. Jamen, jeg bliver næsten nødt til at prøve tårn. Jeg tror faktisk, min lillebror han har det. Det er jul køb. Jeg vil købe det. Nu er I køb. Det er for min kæreste. Det er også jul. Så du tænker, om det er familie, om jeg er i familie med... med din kæreste, eller hvad? Jeg har heddet jul hele mit liv til efternavn, i hvert fald. Nu skal vi lige have taget alle de penge, der er. Er der overhovedet nogen her? Det var ikke en dum vej at gå ud. Sniper? Ej, jeg bliver altså nødt til at prøve den her sniper. Det kommer an på, hvad din kæreste hedder, men jeg ved det ikke rigtigt. Jeg har kun 3 kusiner. En, der ringer til politiet nu. Jasmin, jeg kender desværre ikke lige nogen, der hedder Jasmin. Ikke i min familie i hvert fald. Det beklager jeg meget. Det kommer til at gå ondt på dem, det her. Der er en der, og en der. Okay, står på den forkerte side. En lousy gangster, det her. Hvorfor kan jeg ikke zoome ind her? Ui! Hvor ham der skal vi have, for det ellers så... stop med at skyde mig!
I'm gonna shoot you down. Kom så. Kig frem. Nej, jeg skal ikke dø her. Det gider jeg simpelthen ikke. Det er for pinligt. Der er kun to tilbage. Damgården er ny follow. Tak for det, Damgård. Altid dejligt med nye. Det kunne have været fedt. Ja, det kunne videre med at være sjovt, hvis det var... Åh, oh, der var lidt mere end en tre. Eller to tilbage. Ui. Er så kun ham der? Og der står også en der. Lige i. en M1. Den må han da være bekendt med. Jeg tjekker slet ikke, hvad jeg har våben. Jeg bruger dem bare. Shoot to kill. Så fik vi vist dem alle sammen. Så er der lidt ro her. Lige stjæle de penge, der er her. Note. As a member of the union, you have the following rights. The right to safe workplace. The right to overtime pay. The right to union representation. The right to retirement. And other benefits. The right to go fuck yourself. Nå, M1'eren blev brugt i Vietnam. Ah, makes sense. For dem, der ikke ved, så har jeg, han har været med i Vietnamkrigen. Og så kom de hjem her til hans by, hvor det hele er fucket op, så nu fucker vi det endnu mere op. Det er sådan, man gør. Det er sådan, man retter op på ting. Vi vil lægge det lidt mere for sig selv. Vi skal selvfølgelig overtage byen, det er sådan en rigtig gangster ting. Vi skal være the man. Jeg er ikke så god til sådan noget med krig og våben, at jeg har ikke den store kendskab til det. Det er godt, der er nogen her på chatten, der kan hjælpe. Jeg kommer med nogle facts. Dollars. Jeg render rundt med 14.000 på mig, det kan godt være, sådan, at jeg skulle... nu er det gået op for mig, hvad det var, der var dernede. Der var en plakat indenfor. Og ja, det var den, jeg troede, det var den der junction box, jeg prøvede at hacke. Den havde jeg så åbenbart hacket. Nå, det må vi så må vi finde det sted igen på et andet tidspunkt. Jeg lige skulle pakke mit våben lidt. Kan man lige have inde i skjorten. Her er penge. Det er altid godt at have sådan en som dig, Dougal, der lige kan udtale den rigtigt. Dougal. Eller er det Dougal? Eller noget andet. Det værste var med den der M1'er, jeg troede det var en sniper. Så er det lidt træls, man ikke kan zoome ind. Så tror jeg, vi har rømmet stedet for penge. Der er altså noget her, jeg skal. Men hvad er det, jeg skal? Herinde. Hvad gør vi? Er det en bombe? Det er en bombe. Wow. Okay, så vi er i gang med at sabotere ting. Super, så ved jeg det. Jeg vil faktisk gerne have den der junction box, nu når vi er her. Det er dumt ikke at tage den. Meget fed, den der hvide bil. Den tager vi i stedet for. Hvor er den der junction box? Det er den forkerte vej, jeg løber. Junction box, this way. Ja, løb! Det var ligesom, hvad var det, der skete i går? Der var også, der streamede et eller andet i går. Jo, det var da, han blev skudt i hovedet. Så sagde jeg også bare, jeg blev lige skudt i hovedet. Så prøvede jeg lige spillet, det var slut.
Ikke så mange, der overlever at blive skudt i hovedet i hvert fald. Kælder. What do we have down here? Okay, jeg finder bare alle mulige sjove veje. Det er rigtig, som jeg tør at svømme rundt her. Er der ikke alligatorer og alt muligt? Men måske kun i sumpen. Nå. Anyway, vi skal videre herfra. Jeg skal ikke rende rundt hernede. Det er bare fordi... Jeg er lidt af... Den kommer op her. Sådan. Der var de penge der. Tak. Og så er den der junction box, som jeg til synligheden ikke kan finde. Er den her vej? Nej, den er den der vej. Run, as fast as you can. Er den indenfor så? Nu er vi tæt på. Jeg beklager altså, men jeg vil virkelig gerne finde den der junction box. Når jeg er her. Okay, jeg skal måske bare tage min bil og køre ud, fordi den er herude. Det var dumt, Anders. Rigtig, rigtig dumt. Må han være lige her. Næsklør. Jeg tror, jeg har fået kattehøj næsen. Sådan. Jeg kan bare ikke huske, da vi var derhenne, om jeg fik den der tekst op, hvor der stod, at jeg var tapping ind på den her. Men ja, skidt fedt. Det gjorde vi nok. Nu fik jeg ikke en hvid bil. Nå. Skidt fedt. Vi skal bare have en bil, så vi kommer hen. Nej. Skal jeg ikke ringe til politiet? Nej. Det når jeg da ikke. Hun skal altså ikke ringe til politiet ind der. Get a move on selv. Flyt dig. Ej, nu når hun at ringe til politiet. Ups. Det var en forkert. Ej. Okay. Nu skal jeg væk. Ej, hvordan ved det mig? Det er noget tis, det her. Ej, hvor jeg tager mit dæk. Ui. Hold da op. De kører lige så rødden, som jeg kan tage. Pas på, jeg kommer til at skyde folk med. Åh, hvad sker der med ham der? Kill. Så får jeg penge. Okay. Ja. Sådan her kan man jo også køre. Just another day. Ui. Det er svært at køre og kigge bagud samtidig med, at man har politiet efter sig. Ah, det går godt nok skidt. Ud af bilen. Ud af bilen. Okay, det her, det taber jeg da så meget. Sådan. Police witnesses crime. Ja, det var dem, der skød mig. Det var en crime. Det skal man ikke gøre. Don't shoot. Nå. No. Gik ikke så godt, som jeg havde regnet med. Så mistede jeg mange penge. Ja. Det var tørt.
Thomas spørger, om jeg spiller hver dag. Oftest spiller jeg lidt hver dag, men jeg streamer ikke hver dag. Men jeg har lidt overvejet bare at begynde at streame hver gang jeg spiller, fordi der er ikke nogen grund til, at jeg... Oh, der er også en plakat inde. Jeg alligevel sidder og spiller. Så kan jeg lige så godt streame også. Hey, Lincoln. Hvis det var det, du tænkte. This place back in order. Jeg har lige været syg i 14 dage, så der har jeg ikke rigtig fået spillet. Der spiller jeg det eneste. Jeg nåede faktisk at spille Lego Marvel Avengers. Det spillede jeg. Det var meget cool. Meget hyggeligt lille spil. Spillede jeg, mens jeg var syg. Det kan man godt lige overskue. Nå, men nu er vi her, hvor jeg kunne få den der plakat, som så er lige herinde. Står lige der på gulvet. Sådan. Jeg kan godt bruge nogle af de der liv. Hvad spiller du, Thomas? Jeg kan godt forstå, at det er streamet hver gang jeg spiller, fordi det er hyggeligt. Men det er det også, fordi nogle altså, både over, fordi nogle gange er det også lidt lækkert at bare sidde og spille og fordybe sig helt vildt meget i et spil med en lækker historie og sådan noget. Men ofte, hvis der er nogen, der gider at se med, og man kan sidde og snakke lidt, så gør det også lidt hyggeligt, så man ikke bare sidder helt alene og spiller. Nå, nu skal vi ud og dræbe de der. Og så gør vi det lige uden at få politi efter os. Og køre en lille smule pænere. Og lad være med at stjæle nogle biler. Det var nok det, der den gik galt. Hvad har vi her? Hvad betyder den blå der? Hvad er det? Det er en af de der magasiner. Let's take it. Det ringer de nemlig ikke til politiet om, at man lige er i gang med at bryde ind i en lærerbygning. Det sker hver dag. Sådan, tada! I må sige, hvis det er for meget, at jeg render rundt og samler de her ting, fordi så skal jeg nok, så lader jeg være med det, så gør jeg det bare ved siden af på et andet tidspunkt. Vi follower ham der, det giver os penge. Okay, lad os prøve det. You can follow some enemies back to target and of your opportunities to by tailing them. Keep an eye on the tailing meter. Going too close. Okay. Vi følger ham der. Vi skal se, hvor han fører os hen. Nå, så jeg skal køre pænt, så jeg ikke bliver opdaget. Nok heller ikke køre for tæt på. Så vi kan finde hen til et sted, hvor vi kan... Der må så være nogle penge derhen jo. Eller så kører han rundt med penge. Assassin's Creed og Homefront, The Revolution. Og en masse andre spil. Lige nu har jeg faktisk ikke rigtig det. Jeg spillede lidt Minecraft sidst her i sidste uge, og så har jeg spillet Lego-spil, og så har jeg faktisk ikke rigtig spillet noget. Men jeg har faktisk Lego Dimensions til at stå, og jeg har slet ikke pakket det ud endnu. Så det er sådan lidt tosset, fordi det kunne jeg da også godt finde på at spille. Og så kommer Watch Dogs 2 her i næste måned, men... Jeg skal snart til at flytte og sådan noget, så kommer til at være lidt presset og skal nå det hele. Og hej til Klitklatten, velkommen til. Dejligt, du gider at se med. Og så fik jeg bare høvl, der gik herind. Hvad sker der her, mand? Ej, nej! Lego-spil spiller jeg også. De er super fede. What the fuck, Klitklatten, man. Kan du heller ikke kigge på en stream, uden du kommer forbi? Der er sådan nogen, der kender hinanden der. Det er meget sjovt. Der kommer alt for mange nye spil.
De eneste, jeg sådan rigtig har sat mig på, det var Mafia 3, og så Watch Dogs 2. Jeg ved faktisk ikke rigtig lige, hvad der kommer her i efteråret, som jeg bare bliver nødt til at have. Corretto's not gonna take any notice, unless you do some real damage to the Dark Union. Forza Horizon 3. Nu spørger jeg nok helt vildt dumt, men er det ikke et bilspil? Han er mod på min stream. Ah, okay. Jamen, det er da meget hyggeligt, at der er nogen, der kender hinanden. Og det er et bilspil. Super. Så er jeg ikke helt left behind. Altså ikke tid til rødt lys. Det er livet for kort til. I hvert fald i spilverden. Lidt for farligt i den virkelighed. Virkelig verden. Det er det bedste bilspil på computermarkedet. Ja, du kan alt. Nice. Jeg har faktisk ikke spillet så mange bilspil. Det spil, jeg har spillet mest, det er Need for Speed. Det har jeg faktisk også til PlayStation. Jeg havde faktisk på et tidspunkt, da jeg streamede fast hver tirsdag, der havde jeg sådan, hvor man kunne, så havde jeg en afstemning, hvor man stemte på, hvilket spil man gerne ville have, at jeg spillede. Det kan den smide noget mønt til mig, så jeg også kan spille Mafia. Han er dog ikke gået i bilen. Skal du passe på, hvad jeg siger til mig? Okay, det er jo lidt sjovt. De kan måske ikke høre indenfor, når jeg... Eller udenfor, når jeg skyder ind indenfor. Det er en ny grafikkort. Ja, det kunne jeg også godt tænke mig. Og en biografsofa. Og nogle Yeezys. Nå, så, ja, så er det svært at donate, hvis man skal have alle de ting. Wow! Nå, det var fordi, han var kastet en motor. Jeg synes godt nok også lige, det var rimelig vildt fiery shot, jeg havde der. Og nu ved jeg, at det er en bombe, jeg placerer her igen. Også ved at forsøge, at det skulle være godt kun på Xbox. Xbox og PC. En Scorpion. Jeg er ikke sikker på den fantasy 1968. Det ved jeg sgu heller ikke. Der må være nogen, der er lidt mere ekspert. Det kan man finde på nettet. Og Anders Brue, en ny follow. Tak for det. Nu skal jeg lige passe på, ikke det her. Fedt navn, Anders. Og velkommen til. Jeg håber, du kan lide at se med. Hvor langt er du i spillet? Jamen, jeg er, nu skal jeg se, 3, 4, næsten lige knap 5 timer ind i spillet. Jeg kan lige se her, hvor meget jeg har klaret. Jeg har klaret. Map. Der. Game. Nej. Even collection. 10% complete. Det er så, hvad jeg har samlet. Det kan godt være, jeg ikke kan se det. Men 5 timer ind i spillet. Jeg slår lige op. Den lille maskinepistol. Nå, okay, ja. Det kan være, det var den, jeg fik med. De blev først lavet i 1961. Så jo. Åh, der er nogen, der har noget våbenviden der. Det er godt. Så kan vi få det på plads. Længe leve Google og mennesker, der ved sådan noget. Den er udviklet i 59. Den er god nok. Den er bare lidt voldsom. Men det er alle våben jo egentlig, kan man sige. Åh nej. Ud af bilen. Inden hun skal æde bank med ikke snakke telefon. Gå væk, dame. I nattøj. Sådan. Jeg er tilbage om lidt igen. Det er Jordan Klik-klatten. Der skal vi bare videre. Nå, hvad er missionen? Mere sabotage. Det kan jeg finde ud af.
Jeg skal lige køre ordentligt, når politiet er her. Helst ikke have politi efter mig. Det var tæt på. Jeg tror, jeg kunne lave julespil med den her. Det kan den ikke. Den er vist forhjulstrukken. Ja. Politibil, så kører dog. Tak. Jeg måske også bare kørt udenom mig, men jeg ved ikke, hvordan... jeg tror, politiet de reagerer sådan lidt... lidt træls i det her spil. Og en hurtig politi efter sig. Det gider vi ikke. Ikke hvis vi kan slippe. En rigtig gangster fortæller, at politiet de fiser af. Okay, det gør vi næste gang. Næste gang, så beder vi mig om at fise af. Kører vi bare udenom dem. Bare fordi jeg ikke er rigtig gangster, det beklager jeg. Holy shit. Oh nej. Okay, jeg brugte lige min... En rigtig gangster dør ikke. Nå, vi prøver lige igen. Det var noget skidt. Nå, mens den lige loader, så kan jeg lige sige, at min konkurrence er, at man kan vinde Ratchet & Clank til PlayStation 4. Det man skal gøre, det er, at man skal gå på min Facebook-side, så der er et link til konkurrencen derovre. Så man kan være den, måske være den heldige vinder af det. Jeg har trukket en vinder her på næste lørdag i min stream. Der også er begivenhed til inde på min Facebook-side. Og har igen klikket den. Vi prøver lige igen. Du kan ikke glemme noget at klikke den, fordi jeg er død. Så vi tager lige missionen en gang til. Men ja, over på min Facebook er der et link til at klikke den nye follower. Tak for det, klikke den. Det er vi glade for. Det er vi glade for. Det er vi. Vi, det er mig, hvis du skulle være tvivl. Det er mig og min kat, der ligger her ved siden af, som I kan se. Han ligger og sover. Ja, hvis man vil være med i konkurrencen om at vinde Ratchet & Clank til PlayStation 4, der kan man smutte over på min Facebook-side. Og der er link til konkurrencen derovre til noget, der hedder Gleam. Køb for så 300-800 kroner. Det må være en form for Collector's Edition. Ellers er du da blevet snydt. Shit. Okay. Holy crap. Okay, jeg kunne skyde. Nej. Ikke. Okay, nu klarer jeg den. Den her gang klarer jeg. Det kan da ikke være så svært. Jeg har tilsyneladende gjort det meget sværere end det er. Let's see. Okay, den her gang tager jeg stille rundt. For alle DLC'er og så videre og VIP. Super. Så var det nemlig derfor. Min, hvad hedder det? Hvad skal jeg til at sige? Jeg har også købt en masse af de der collectors og sådan noget. De er super fede. Et eller andet. Jeg ikke ved hvad var. Okay. Fedt at få noget man ikke ved hvad. Jeg har bestilt Watch Dogs 2 som Collector's Edition, så den glæder jeg mig også til. Kommer jeg, så laver jeg en unboxing af den over på til min YouTube kanal. Man kan se derovre. Okay. Nu klarer vi den her.
Sådan. Okay, vi skal sådan set bare derind. Hey, ja, slap nu lige af, man. Jeg sætter bomben, og så løber vi. Placer bomben. Hvad laver han? Ej, nu dør jeg igen, fordi han er en skovl. Okay. Jeg er virkelig ked af det. Det er godt nok det dårligste, jeg nogensinde har gjort. Godt nok dårligt, det der. Jeg skulle så ikke have lov til at spille det. Jeg spiller ikke engang på hard. Prøv lige igen. Den her gang, så klarer jeg den. Nu, så må jeg dukke mig lidt mere, eller hvad det er. Det er vist, at den går galt. Nu har jeg også snart mistet alle mine penge her, ikke? Jeg har 300 på mig. Jeg ved ikke, hvor mange tusind på mig på et tidspunkt. Det var en dårlig idé. Nå. Nu skal vi tage den. Jeg må lige hæppe lidt på mig derude. Jamen, det kan lade sig gøre for mig at klare den her. Nu kender jeg snart ruten. Men jeg lige før jeg kan køre over med lukket øjne. Okay. Så vækker vi dem en efter en. Der var ikke nogen skud. Pisse, jeg har ikke nogen skud. Ja, så hjælper det da ikke noget. Det er utroligt. Sådan. Kom frit frem. Kommer der flere herind? Får du ikke stash til penge? Jo, jeg glemmer bare at køre derhen. Det er sådan set bare det, der er problemet. Der er bomben sat. Så er det u. Nu skal vi lige have politiet væk. Nu skal vi helst ikke have efter os her. Okay, hvis jeg bliver ramt en gang mere, så er jeg død. Åh, der er værd. Okay, men jeg tror måske, jeg klarer den. Jeg har 345.000 i Forza. Jeg har byttet penge. Jeg kan bare bytte pengene rundt. Ja, det vil være fint. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad jeg skal bruge penge til. Jeg skal købe skud. Men det er ikke sådan, at jeg render rundt med et våben i det her. Jeg tager bare, hvad der lige er. Cirka 5 millioner i arme på det ene community. Hold op. Det er også en god chat. Okay, det er rigtig skidt, at jeg ikke har brugt det der stash. Det er faktisk rigtig, rigtig dumt. Og godt, I kunne huske mig på det. Bare lidt for sent. Jules. Joey's Diner. Run. Hvad har vi ellers? Hvad har vi her? Vi kan lige så godt tage ham derop, så. Jeg tænker lige, at vi ringer til en ven. Får lidt penge. Og cirka 2-3.000 på andet. Til 3.000. Ja. Nå, 300.000. Det er lige læst rigtigt. Ikke dårligt. Hvad er det der? Better stash your door into my safe mattress. Så har vi lige ringet til en ven her. Can I get a resupply on River Road? Oh, jeg er så bange for, at han gør mig ned. Vindtjøg, mand. You spot anything you can use? Let me see what you got. Refill ammo. Nu har jeg ikke flere penge.
Jamen, det er okay. Hope you're happy with that. See you later. Super fedt lavet, så kører han lige væk. Fed lille detalje. Nå, nu skal vi ud og finde en eller anden, en bounty. Jeg kan godt bruge noget liv egentlig. Nå. Godt job. Okay, så vi skal nok ind her et eller andet sted, og så skal vi finde en, og skal vi skyde ham. Det er jeg jo også rigtig god til. No permit, no job. So wait for your damn turn. But if I was serious about it, he was gonna see to my legs. Det er også noget pis, når man så ikke kan ramme. Nu har jeg ødelagt det for mig selv. Hvor er ham der, der skyder? Der. Sådan det her. Der er stadig en. Et eller andet sted. Ah, der. Der var to. The ragged bus. You've done enough damage. Run out to draw out the ragged bus. Okay. Nice. Wow. Fede på stedet. Så tager vi lige pengene nu, når vi er. Det var vist en håndgranat, jeg lige så der. Vi har fået håndgranater nu. Jeg fik ikke samlet den op, eller hvad? Thompson er et nærkamp. Brug M1'eren. Det er langt væk. Nå. Makes sense. Jeg må bare storme dem lidt mere, i stedet for at sidde og gemme mig. Det kan også være, at jeg skulle tage mig den der skudsikre vest der. Kunne hjælpe lidt på det. Nå, lad os se. Jeg kunne godt bruge noget liv. Hvor har vi nogen, der har noget liv til mig henne? Det er der hernede. Jeg vil hellere tage... Jeg ved faktisk ikke... Nej, skidt mit. Det kan være, der var noget på den der restaurant, så man måske bare healer lidt, men jeg ved ikke, om det er det, den er til. Var det ikke hernede, der havde... Jo. Jeg husker det rigtigt. Det var herinde. Snaps. Og så var det herovre. Sådan. Så kan vi det igen. Hvad er der en lille chance for, at det går lidt bedre? Og hvor er ham der, vi skulle snakke med? Det var ham der. Jeg tror faktisk bare, at det her det er ren og skær sidequest, jeg har gang i. Det er også meget hyggeligt. Så spoiler heller ikke så meget historie. Snak med Jack Blackguard. You got a job as you've done slowing work at the dock union.
I'm surprised. Where it is, Andy Toretto's down at the dock. Vi ses, Thomas. Det var super fedt, at du så med. Og tak for follow. Håber jeg møder dig igen en anden dag. Nah. Knowing Andy, he'd probably see Greco in the ground next to you if he could. But he's a lifer. And if he's got a job to do, he's gonna goddamn well do it. Bad fucking situation all around. And it's about to get worse. Tell the boys they'll be back to work soon, Jock. Confront Andy Toretto. Sådan nogle fede efternavn, de der old school gangster efternavn. Okay, lad os om vi bare skal smadre dem, eller... eller om vi skal tage den stille og rolig. The working men, they see us getting fucked, won't be long before they think they can join in on the fucking. Anyhow, only thing you need to worry about is shooting that colored asshole if he decides to come back. Så hvis man lige venter, så går det nemlig værd til sit. Så kan vi tage ham her. Han skal ikke se mig, Og så løb efter ham der. Han nåede lige præcis ikke at sige noget højt, tror jeg. Hvem sagde det? Var nogen, der så mig? Okay, de henter bare våben nu. Please. He couldn't have gotten far. Okay, du er en clown, han gik. Han gik ud igen. Jeg tager sniperen her. Det her, det er jeg god til. Jeg plejer lige præcis aldrig at være god til at snipe i nogen spil. Jeg fik ham ikke. Nu er jeg god til. Hej Magnus. Hvad står du? Magnus. Velkommen til. Virkelig, du gider kigge forbi. En, der skyder. Jeg kan ikke se, hvor. Er det ham, der sidder dernede? Den sad lige... lige anset. Vi har da været her en gang før. Han er i dem. Lange i. Der er en der. Hvis man har skudt efter mig lige bag ved mig. Don't look back. Just get to the phone. Nej. Okay, jeg skal have noget liv nu. Nej, de nåede det. Tis. Det er vi ikke lige kan nå. Okay. I see him. Ah shit, det er bag mig. Lige udenfor, så jeg lige kan dukke mig.
død. Åh, det var en, jeg skulle true. Jeg kunne se, at jeg lige skudt ham 8 gange i maven. Greco's on his last. You standing with him or me? Fuck you. All right, I'm with you. Og han har eye patch. Sådan. Så fik vi klaret det. Det var tæt på at gå meget galt. Så er det vores sted. The dock union's under control. Put some of you guys on it. You took those fucks out, huh? Good job, pal. I'll send some guys to keep watch. Get the warehouse, and we get Greco. Easy as your mama's fucking pie. Easy peasy. Så. Jeg springer den her over. Nej, kan man ikke. Så må vi vente. Så er der i hvert fald masser af vores egen mænd her. Så har vi overtaget det sted også. Well, today I'm sure the file on Vito that is about 3 feet thick, but that wasn't always the case. Hoover didn't even acknowledge the Mafia existed until 1957, so we weren't really keeping tabs on guys like Vittorio Scaletta till after that. Now, we know he served in World War II and did a 6-year stint in prison for theft and illegal distribution of federal rations. It's generally believed he was a made member of the Falcone family in Empire Bay, though he's also a suspect Don Falcone, in the death of Don Carlo Falcone. Han er også med i, now, if he did kill the dog, hvad hedder det? Gotham. He had friends in high places because he was allowed to live. Som til gengæld er en super, super fed serie. To relocate down here, and the commission convinced Sal Marcano to make Vito a lieutenant and give him some rackets. Sal Marcano. Sam Marcano. Jeg ved ikke, hvad han hedder. English, you take down one of the district rackets. Go after the other one to draw out the lieutenant and thing. Ja, ja. Som vi hele tiden har gjort. Jeg skal bare lige finde den der life dims. Der. Hvad har vi herinde? You can call the hit squad to provide backup when you're out of in the field. Call the hit squad to select from the weapons menu. Okay, det er ikke dårligt. Jeg er så ret glad for den der. Okay, jeg er så glad for, at der ikke er så mange skud inde. Vi klarer os. Vito er hovedpersonen fra Mafia 2, in case you don't know. Det vidste jeg faktisk ikke, Anders. Det er super. Jeg har nemlig ikke spillet toren, så det er dejligt at vide. Okay, men vi arbejder så sammen med Vito. Så hænger det jo lidt sammen, kan man vist godt sige. Hvad har vi hernede? Hvad har vi her? Thrift Mart. Okay. Altså, jeg kan sådan set rigtig godt bruge de der, fordi dem skal vi bruge til at tage steder ud. Men jeg ved selvfølgelig ikke, hvor spændende det er, for jeg sidder og kigger på, at jeg samler junk boxes. Og junk samler ind til junction boxes. De er vist lige rundt om hjørnet her, alle sammen. Eller hvad? Nu løber jeg da en helt forkert vej. Der ligger noget her. Noget junk. Du skal sikkert have dem alle sammen, så får man et eller andet trofæ, og så har du til, at du kan klare hele spillet. Når man kan, spurgt. Ah, det ville jeg da godt have vidst noget før. Så går det en lille smule hurtigere. Det vidste jeg ikke. Næste gang, så læser jeg lige controls. Jeg ved, hvad man kan.
Det er lige over pause. Ja, sådan kan man også vende sin bil. Bare køre ind i et eller andet. Ligger der sådan en boks lige her. Jeg mener i hvert fald, jo det er dem her jeg samler, dem her, nu har jeg fire af dem. Og det er dem vi bruger til at lave bomber med. De er gode af. Lige over her, det her Playboy magazine. Til samlingen. Meget vigtigt. Yep. Sådan der. Der skal vi videre. Jeg er sådan en, når jeg spiller sådan nogle spil, for eksempel Assassin's Creed og sådan noget, så hvis der er de her samlet ting, så kører jeg bare rundt og samler alle sammen. I think this bullshit everywhere. Jeg vil så gerne lige se, hvad det er. Det har jeg ikke prøvet endnu. Sikkert bare nogle plakater, jeg skal pille ned. Super fede biler, de her. Old school. Good job. Og der er sådan noget scrap dims hernede. Skulle være udenom. Jeg skal derned. Og der er snart, vi har været rundt over derinde. Jeps, det er... Communist reaches the stars. Communism reaches the stars. Okay. Men dem kan man så også gå og pille ned, så... Der er bare færre af dem. Oh, var det lige, jeg parkerede henne? Det var her. Der var nemlig sådan en... Noget jeg kunne samle lige her, var der ikke? Jo, der var. Er det på skibet, eller hvad? Nej, ikke noget i vandet. Ikke noget i vandet. And for us to bring about any significant change, we need to break down the walls around the political system. Kunne bare gå den her gangbro, det giver mig god mening. Sådan. Og tilbage til bilen. Slam. Der er altså også lige fart nok på, hvis man løber lige ind i sin egen bil. Jeg kan bare blive ved med at samle de der, for de er sådan lidt over det hele. Lad os køre herned. Se hvad han har til os. Hvad Connie har til os. Du skal ikke stoppe op, du skal flytte dig. Sådan laver man en ordentlig sving. Man går i panik, når man dytter. Så er vi nede hos Connie.
se, hvad Connie har at sige. Goddag. Vito sent me. You're Connie, right? Yup. Connie DeMarco. Been keeping an eye on the smuggling business for Vito. Roy Thibodeau's in charge now, and it's a damn shit show. Why hasn't Greco bounced him yet? Oh, he bounced Roy right into a hole, if you got to say so. Greco didn't pick Roy, and that puts a target on his back. Still, Roy's trying to sell the usual shit from out of Cuba. Cigars and rum, mostly. Hell, rumor has it they even selling medicine and shit to the Cubans. Sounds like Greco scrambling. Imagine Greco thought his Uncle Sal'd give him a break, but no. So he's squeezing everyone, including Roy. Business gets any worse, Roy's gonna have to come down and see to it himself. Mind, Roy's got a few guys here and there. Might take some persuading, but I'll get him to talk. Hold of any Roy's guys yet? They're sure to talk if you, ask just right. If you ask just right. Vi skal tvinge det ud af dem, var det ikke det, han lige sagde? Så, ind i bilen med mig. Og hvor skal vi så køre hen? Herned. Der er mere af, mand. Sure bilist. Siger jeg. Hvad valgte jeg? Man kan ikke bremse hårdt nok med de her biler. Har jeg lige fundet ud af. Den er fed, den der bil. Den sorte der. Den skal vi have fat i. Jeg dræber ham der. Okay. Så tager vi da bare bagvejen her. Det er der ikke nogen, der ser. Ja, måske ham der. Ja, kom herom. I can kill you. Er den? Meget hyggelig. Fine. Let's look someplace else. Åh nej, der er to. He's here! God damn! I'm about ready for some time. Oh, hell yeah. Og ham der, han ser ingenting. Ja, død på stedet. Ui! Skal man lige passe på med. Good night. You try to start shit. Smack. Det gik bedre end det længe har gjort. I de her. Hvor jeg skal overtage i steder. De ser springfarlige ud. Sådan. Og så er der lige en ting vi kan samle herovre. Et andet sted her på den anden side. Kan vi tage den her? Nå, det er måske dem her, vi bruger de der små elektroniske ting, vi samler. Det kan vi se. Jeg havde 5. Hvor mange har jeg så nu? Det koster 3 hver gang. Okay. Kan jeg godt vide, hvad det der det er? Det må vi lige ind og se. Der er masser ting, jeg ikke har prøvet endnu. Det var
Jeg er dårlig til at bryde ind i hus. Det er måske også meget godt. Kvaltrælt. Hvis man er god til det. Okay. Der. Åh, det er måske bare det med. Boy. Where the hell you think you're going with that? To my. Og det er måske bare et sted man kan hænge ud eller hvad? Ah, måske jeg kan spille pool. Jeg har nok bare ødelagt det for mig selv. Eller hvad? Jeg ved det ikke. Det er også lige meget. Hallo. Mere junk in the trunk. Hvad er det der her? Double barrel bar. Nå, det er bare barn. Hvad hedder det? Super. Nå, nu ved jeg ikke, hvordan den der bil blev i. Det var vist på den anden side. Den var der. Nu er der en, der ringer til politiet. Ja. Åh, stop med det. Stop med det. Vi stopper ham. Nej. Sådan. Og tak til Keystar Gamer. Som er en ny follower. Det er jeg glad for. Jeg skulle lige løbe efter ham der, før jeg kunne sige noget. Altid rart med nye followers. Der er også magasiner og sådan noget her. Must have. Jeg kan ikke bare lade dem være. Ikke når vi er her allerede. Så fik vi også den. Hvad har vi så? Så havde vi nogle flere herovre. Der er mange af de der små stykker elektronik lige her. Tak her. De ligger tæt på hinanden. Det er meget godt, så skal vi ikke løbe så langt for at få dem. Jump down. Der skulle være et blad lige her. Det må være herinde. Det var de der. Så mangler vi kun den her. Så har vi faktisk næsten alle sammen her. Vi har næsten også alle magasiner her i den her del af byen. Det er meget cool. Hvor parkerede jeg så henne? Her. Ej. Jeg fandt vej. On the road again. Den er meget cool, den her. Kan han tage fart på? I skal ikke holde i vejen for mig. Hold da op, der er mange electronics her. Alle de grønne, hvis nogen skulle være i tvivl. Parker. Dem snupper vi lige hurtigt, inden vi tager hen og snakker med ham der. Hvad den hed? Connie. Inden vi snakker med Connie. Jeg vidste ikke en mand kunne hedde Connie. Lidt underligt. Hvad havde vi så ellers lige her i nærheden? Og den der. En her bagved os.
Ups. Så var der en til. Så har vi alle sammen lige det her område. Okay, så alle dem der. Dem tager jeg ikke lige nu. Bare rolig. How you doing? Nu er jeg lige inde i baglokalet her. Trips. De har også liv herinde. Det kan man altså også godt bruge. Meget vildt, de lige har sådan en emergency box i alle butikker. Are you gonna pay for that? Police, I need help. What the? Someone's kicking someone's ass. Det kan man vist godt sige, at det gjorde. Hello, Connie. What the hell happened over at the dock union? Sounds like you gave it to Toretto. Var det ikke også det, jeg skulle? You won't get to Roy unless you really put a dent in his smuggling operation. Nå. Jamen, hvad skal vi tage? Hvad skal vi tage? Information. Og jeg vil godt tænke mig at prøve den der, fordi det har jeg ikke prøvet før. Hvad siger den om det? Vi tager det op. Vi prøver det. Skynder vi at stoppe. In the car. Tag bare den her bil. Ja, gør det. Ej, så ramte jeg ham ikke. Du ringer bare. De når ikke at... De når ikke at opdage det alligevel. Perfekt. Blev ikke opdaget. Jeg skulle have været drejet. Assassinations, look what happened. America's on its way to a race war. Is that the guy? Huh? Det er altså mega smart, man kan det lige ved dørene. You're gonna tell me about Roy's smuggling operation. The boss is trying to get medical supplies to Cuba for extra cash. I know where the shipment is. I might need you. Stay close. Og ham den anden så. I'm calling the cops. Too much. I'm getting out of here. Always good to see you, sir. Run! All right, then. Du skal ikke ringe til politiet. Det kan jeg lige love dig for, at du ikke skal. Sådan. Jeg vil lige tage pengene nu, når vi er her. All units. Pursuit is called off. Og jeg tror, det der kom politi efter mig nu. Repeat, pursuit is called off. Abandon ja, search and return to patrol. Medical supplies. Sådan. Okay. Og nu skal vi se, fordi jeg når kun lige en mere. Enten så skal det være den her, hvor vi skal kill Roy's enforcements, eller rob the warehouse, eller steal and destroy or destroy medical supply truck. Eller... Det var det. Jeg tror, vi skal have en med noget action. Vi tager den her. Vi skal skyde nogen. Og dræbe Roy's enforcers. Det plejer jo at gå godt, når jeg skal skyde. Jeg skal til venstre her.
Ui. Sådan. Så ind her, eller hvad? De er nedenunder. Det tror jeg vist, de er. Jamen, vi kan gøre det her lidt stille. Der er måske kun de to, eller hvad? Ah. What? We got nothing for you. He's here! Fuck! I'm here! Goodbye. Var det det? Og der er lidt flere over på den anden side. Godt nok til at sige, det var da godt nok lige lidt for nemt. Over der! Fucking crew! Hey, he's over here! I've been waiting all day for this! Er noget, jeg kan ringe, vel? Jeg skal sådan set over på den anden side, fordi jeg kan da ikke ramme dem herfra. Jo, det kan jeg godt. Måske. Damn. Så, ingen vidner. Alle sammen døde. Det er så fedt nok, det her. Jeg skal altså lige... Ja. Godt at høre, at du ikke banner så meget med, Anders. Hvad tænker du på, Earthrush? Bare at bande meget? Det synes jeg da egentlig ikke. Så fik vi da klaret dem. Så lad os tage den her ud herfra. Det bliver da mega cool. Hvis vi kan finde ud. Ud var lige her. To freedom! Og vi er måske ikke færdige. Der er et helt stash her også. Ah, det var derfor det var så nemt. Jeg tror det er fordi det mener man skulle starte oppefra og så ned. Var det ikke dig der uploadede det første shooter video på Pixel YouTube? Nej, det er en anden Anders. Vi er tre der hedder Anders, så det er også svært at finde ud af. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Jeg banner faktisk næsten ikke. Så meget i hvert fald. Men godt husket, at der er mange, der hedder Anders på Pixel TV. Okay, sorry. Det er okay. Det er helt okay. Hvor er ham der, vi skal ræbe? Time to die, prick. Jeg leder jo efter dig. Goodbye. Der skal være en mere. Jeg løber rundt om ham her. Øj, der er mange penge her. Det kan vi godt lide. Haps, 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 haps. Hun render rundt med 7.000 på mig. Hvad gør vi her? Og vi smadrer kasser.
destroy these. Så mangler jeg den her kasse. Jeg smadrer det hele. Og så ud. Så klarede vi også den. Fantastisk. Fantastisk, fantastisk, fantastisk. Lad os lige se, hvor langt har vi til. Vi skal til Connie, og så... Ja, vi tager lige over til mit stash. Og putter pengene i bankboksen, så jeg ikke mister dem. Jeg har alligevel 11.000, 11.500 på mig. Det gider jeg så ikke miste. Nu mistede alle de andre penge, jeg havde samlet sidst. Det er en lille smule spild af tid. Parkerer man en bil midt i det hele. Og kan måske have kørt den i garagen. Et byt. Stjæler bare en ny. Lidt underlig mentalitet. Der må være et billede her, jeg ikke har samlet. Der var det. Der har jeg fået alle fire her i Hollow. Eller hvad der hed? Delray Hollow. Eller var det ens navn? Det kan godt være. Nå, men ved I hvad? Det bliver det for den her gang. Jeg får gæster om halvanden time, så jeg skal lige lave noget mad. Og gøre klar til, at de kommer. Men det har været super fedt, I så med. Hvis I ikke har været med endnu, og gerne vil, så kan I vinde Ratchet & Clank. Der bliver trukket en vinder her på næste lørdag. Omkring kl. 20 cirka. Hvis man er med, så kan man smutte over på min Facebook-side og... Så ligger der en begivenhed om konkurrencen, hvor der er et link til noget, der hedder Gleam, hvor man kan gå ind og få tre lodder af konkurrencen. Og så kan jeg måske være den heldige vinder af Ratchet & Clank til PS4. Sindssygt lækkert spil. Jeg ved ikke lige, hvornår jeg streamer næste gang, men hvis I har gjort det, så kan I jo follow her på Twitch. Så kan I, så kan I få besked om, hvornår jeg streamer næste gang. Ellers så er der min YouTube, hvor der også sker lidt. Og ellers er der også Facebook, hvor der også sker lidt, hvor jeg skriver, når jeg streamer. Så der er masser af muligheder for at finde ud af, hvornår jeg streamer næste gang. Tusind tak, fordi I så med. Det var super fedt at snakke med jer alle sammen. Der har været gang i den i dag. Ellers så må I have en fantastisk weekend. Og selv tak, Collie. Hvad hedder det? Og selv tak for den her gang, hedder det. Jeg håber, I får en fantastisk lørdag. Vi ses.